Vi vil ikke tolerere det internaliserede selvhad. Hvem sagde ad? Selvad. Den her urkraft er min. Min. Fuck din doktrin. Lad mig være maskulin. Det gør mig ikke til et macho-svin. Medmindre det er det, der tænder dig. Selvfølgelig. Mine damer og herrer, det her det er de 3 store skuffejern. Vi har den store glæde at invitere 4 af jer ind og se vores lille show om den bløde mands hårde odds. Nu kommer der en blød mand, der er så blød, han går med blød hat. Det er vores elskede booker Jørgen. Og der er alle jeres navne. De bliver nu trukket. Per Helge trækker et navn, som må tage en gæst med, og navnet det er Puk Skov. Tillykke til Puk Skov. Peter han trækker et navn, der må få en gæst med, og det er Anne Sommerdal. perfekt, mand. Vi ses herinde. Skuffia.dk